Og den er fin, sådan en der. Nu kan jeg ikke huske, hvad de hedder. Jo, Ranchero, ja. Og den var fin, den er meget eftertragtet. Ja, nej. Og G2'en Pontiac'en der er heller ikke. Min mekaniker i Aarhus, han havde sådan en. Det ligner sådan en G2. Men jeg er ikke sikker. Det kan også ske, det er en Oldsmobil. Ja. Det står over Oldsmobilen, så det er du ret i. Den har ikke den rigtige Pontiac snude. En 440 på 142. Ja. Riviera, den er også sjældent. Wow. Hvad for en du har? Ja, der er Pontiac. Ja, Camaro, det er jo en smuk bil. Den er heller ikke til at gå på, ikke? Den er anden generation, så jeg har faktisk ikke været den første generation, den fra sidste 60'erne. Ja. Det er 300.000 ja. Men det er en sådan en bil, kan man gå og restaurere fra den 250.000. Så, okay. Altså, jeg håber ikke, at de vil til at forbyde veteranbiler på den måde, ligesom de snakker om i Tyskland. Det er jo fuldstændig vand. Det er jo helt uhørt, at man køber en bil. Familien har købt en bil. Lad os sige, de købte den for 50 år siden. Det er jo så må de ikke køre en med. Ja, det er det. Ja, det er ikke over. Det er jo sådan en bil, der kører måske 1000 kilometer om året. Det er nemlig, ja. Ja, det er begrænset. Det er jo ikke de biler der, selvom der hverken er katalysator eller noget. Det er jo ikke dem, der sviner. Nej, det er det ikke. Det er dem, der lægger pendler for ud. Her skal jo være en dag. Ja, det er lige nøjagtigt. Lige nøjagtigt. Det er jo dem, der bruger de 100 benzin om året. Ja, ja. Det er det, der bruger med storten, der er for at lægge pendler. Ja, hver tredje dag. Hvis jeg arbejder i Randers til min Saab 900, ikke? Ja, ja. Den var tørstig. Det var 9 km liter. Den er 180 heste, så den fik noget at leve af. Ja, de går hurtigt ødelæggende overfor. Ja. Ja. Ej, det er da charme. Og alle grænser, det der. Så er det godt af, at det er jo sådan noget, der kommer til at ske, ja. Japan, de elsker sådan nogle ting. Det er det, de ikke tænker over. Ja. Og jeg har set et eksempel på de 30 år. Ja. De tager alle vores gamle kasser i Danmark. Ja. Så eksporterer de det op. Ja, nemlig, ja. Ja, de kører jo alle vores gamle high-acer, de kører dernede. Skulle vi have gjort noget for miljøet, vi har pakket det sammen til en firkantet klub. Ja. Så sagt, og det skulle vi egentlig stadigvæk gøre. Du må gerne eksportere en bil, og du betaler fuld afgift af. Det der fint, at du får din afgift igen, når du eksporterer, det lukker vi fuldstændig. Og så bliver du stadigvæk eksporteret, du får ikke bruge igen. Så bliver der ikke eksporteret biler, så bliver bilen kørt færdig i Danmark, og så bliver den slået ihjel på dansk kirkegård. Ja, ja. Og så har man fået reservedel til sin gamle bil. Man kan tænke på, i Afrika, de gamle biler som mig, den kan de jo holde kørende i næsten 30 år. Ja. Er det ikke om Buick Riviera? Den er bare sexy. Og den er flot. Buick, det er kvalitetsbiler, er det ikke? Synes jeg hører meget om. Altså, de er sådan lidt dyre. Får det ikke ind? Jo, det gør det nok i dag. Men jeg tror, det er lidt en luksusudgave, der er GM. Ja, det er ikke om det er overhovedet ikke. Nej, det er ikke sikkert. Pontiac har jeg lukket op. Det var også en afdeling. Det var det. Ja. Der skulle nok ikke holde de der søstre. Ja. Ja. Der var en gang, man kunne få dem til billige penge. Det er også godt, ja. Det er det efterhånden, så meget. Ja.
pisse varm bil. Den anden den er nok på værkstedet stadigvæk. Ah, det lyder godt. Så lige nogle skarpe knaster i, så lyder den helt godt. Kommer der noget job. Det er også en ordentlig slæde, den der. Den grønne der. Ved du det? Ved du det? Har en svøm, der arrangeret det? Ja. Fordi jeg havde helt glemt, at så var tilfældigvis op, skulle han så til den, det var nok på parken, der kom de der vej, nemlig ud der, og var været ude og køre en tur et eller andet sted. Ja. Det var på over. Den var helst, der var deroppe. Okay. Den er ikke gammel, den Mustang der. Det er nu duften af bil, i stedet for alt det. Man kan høre, når Toyota'erne kommer. Det er ligesom sådan en truk. Det er ikke de to Mustanger, der lukker, men det er Ja, nemlig. Det er en dejlig lugt. Det minder om barndommen, ikke? Det minder om biler, der kører ud af en før, tilbage i 1990. Ja, og dem, der byggede vores industri, ikke? Det var den slags biler. Det var derfor, vi har et velfærdssamfund i dag. Ikke alt det der kinesiske batterier, der. Som er dødsensfarlige. Ja, det var dengang, der byggede biler. Ja, det gør de. Og det har de gjort lige siden. Europæiske bilmærker, de er lidt på bilens marked. Ja. Så er kineserne til europæiske bilmærker. Så kan gerne komme ind. De skal blive partner med kinesiske selskaber. Ja. De skal bygge biler herovre. Ja. Ellers skal de ikke få lov. Og det skal de så bare sige til kineserne nu. Nu bliver det samme måde den anden vej. ja, og deres efterretningstjeneste skal have noget del i informationerne også, ikke? Altså hvis BUD er lidt på det europæiske marked, så skal de finde partner i Europa. Det kan være Folkevogn, eller det kan være Mercedes, eller hvad det er. Og alle deres biler bygges i Europa. Så er det lukket. Ja, det burde være sådan. Deres biler ser godt det samme, som de hjemme herovre. Ja, det er kompressoren, der siger sådan der. Står en lille smule for højt. Der sker et eller andet under den køler ud. Det er godt lige, at der er en kompressor inde under. Der kommer i hvert fald noget luft igennem. Den lyder fint. Okay, det er flot. Der skulle vist komme 75 biler snart lige om. Så vi er ved at være godt igennem nu. Ja, nu har jeg kørt op til Pinsen. Det er alligevel 600 km for at køre op tilbage igen. Ja. Det er ikke helt gratis at køre det. Nej. Det var en gigantisk hal. Ja, vi er fastboende, så vi burde jo være der. Men nogle gange så sker der jo ting, uden man lige lægger mærke til det. Ja. Ja. Der var det der om bagved, ikke? Om på pladsen, der om markedspladsen her om bagved. Kan det ikke passe? Ja. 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 Ja, jo, men der var vi nede og kigge, ja.
Så kom nu, de er væk i Nikolaj. Nu gider de køre på det lag mere. Det var på tid, han stod op. Jeg skulle lige sige, han der kører forkert, så han ikke kører den vej. Så har han forladt bilen, så er det ud så. Ja, det er jo lige før. Vi kan da gå og tilbyde det i hvert fald.